tager jeg. Jeg kan det. Vi kommer, hvis jeg skal læse noget her. Det skal i hvert fald ikke. Jeg har i valgt. Må jeg også have en, der ikke er helt? Ja, selvfølgelig må det det. Lige hvad du synes. Er der flere efter? Nej, Hold op, nu skal jeg læse den. den tager vi bagefter. Okay. Efter hvad? Jeg tror, at den er i det hele. Ja, Skal højt vi tage den først. først? Er den lige på loftet? Ja, ja. Nå, så synger jeg så. Eller vi kan huske den. På loftet sidder nissen med sin julegrød, så god og sød. Han ligger op og spiser, han er så glad, for julegrød er hans bedste mad. Og rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. Han vil så gerne have de julegodter, og de står så halsen til ring. Nissefar, han haver med sin store ske, vil I nu se, der komme afsted. For jeg vil have min julegrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Men rotterne, de hopper, og de danser, og de svinser, og de svanser. De kigger efter grøden, og de stanser, og de står om nissen til de ring. Men nissefar, han er en lille hissig prop, og med sin krop, han gør et hop. Jeg lægger katten, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, så bange, så bange. De vender sig og hopper et par gange. Og 1, 2, 3, så er de væk. Vel er Chris konfekt. Nej. Ja! Så skal du vælge, Julie. Jeg vil gerne synge den der cigarettesang. Yep. Så tager vi det. Voldsomt lov er lang. Det er koldt, og man må gå sig varm. Den tændes klokken 4. Det skal være aften med gæld. Midt på gaden sælges træer og frugt. Se butikken, hvor den stråler smukt. Og der kan man få i tusindvis. Tænk dem bare under indkøbspris. Pris, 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 pris. Tænk dem bare under indkøbspris. Pris, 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 pris. Tænk dem bare under indkøbspris. Juleaften nu, hvor er du sød, så skal alle folk have risengrød. Æblesliven bliver flittig hen, gåsestegen er tilbage og sendt. Bunden sidder til lille sikken Guds velsignelse er med. Hele hunden til dobbelt sug, den skal også vide, det er jul. Jul, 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 den skal også vide, det er jul. Jul, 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 den skal også vide, det er jul. Det var godt. Roundup Cookie er en serie af lækre produkter skabt af Danish Crown. I samarbejde med førende Dansk Internas med klokken. Nå. Skal vi sige noget af det? Vi lige har højt betrædet. Hej, Fatma. Ja, hvem var det? Oliver. Hej. Vi skal der var en herovre. Oliver. Hej. Kan vi ikke lige få... Ja, vi skal have et billede i juletøj. Højt Fra træets grønne top stråler juleglansen. Spillemands spillestikker, nu begynder dansen. Læg nu smukt din hånd i min, ikke rør ved den rosin. Først skal
vises, siden skal det spises. Se vandet, nu går det godt, I forstår at trave. Lad den lille Signe blot få sin julegave. Lys kun selv det røde bånd, hvor du ryster på din hånd. Når du springer garnet, kæler du jo barnet. Men nu er jeg blevet træt, og vi får ej mere. Moder er i køkkenet, nu skal hun traktere. Derfor får hun denne punkt, løft en gang, hvor den er tung. Julen varer længe, koster mange penge. Det var fint. Jingle bells. Det bliver vi nødt til. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. La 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 la. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now you sing another thing in the second verse. Yes. What do you do? What do you Med do? hunden med den. It's not a one-horse open sleigh both the No. times. Dashing through the snow. Oh, that Yeah, but it's the chorus. The chorus is wrong. But you're not singing one-horse open sleigh twice in the same chorus. Oliver, please. Who cares? I'm sorry, I'm sorry. Let's do it again. Vi mangler måske en. Hvem kan pigerne bedst? Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum. Bummelum. Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum. Han stamper rundt, han spiser grød, for det er sundt. Der bor en lille nissemand på loftets mørke rum. Ja. Var det det? Yay. Gaver. Nej, jeg tror, vi skulle hjem. It is actually right. Det er dobbelt tydeligt. Open sleigh twice. Take a picture. Ja, det skal ikke være, jeg tror, sige det. Mange der hoder. Så springer vi. No. Is it the time? Flip of us. Jingle bells. Der står ikke lottery. Jingle bells. Tak. Det kan vi altid tage med. Ja. I din taske. Wow. Hey, wow, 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 wow. Jingle Ali. Undskyld. Ho, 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 ho. Det er godt.